Dansk Erhverv. Det koster det. Imponerende ser det ud, Saxo Banks hovedsæde, som det ligger her i Tuborg Havn i Hellerup. Men banken er nu ikke nogen helt almindelig bank, hvor man som kunde kan gå ind fra gaden og hæve penge. Saxo Bank kan bedre sammenlignes med et casino, altså et online spillefirma, hvor man går ind og spiller, og så kan man tjene penge. Og banken har tjent svimlende summer på den forretningsmodel. Alene i fjor tjente man over en halv milliard kroner på et simpelt koncept. Saxo Bank har et værktøj, som de kalder Saxo Trader, og det er en IT-platform, som du kan downloade på din computer gratis, men hver gang du så bruger den, altså køber og sælger valuta, skal du betale et gebyr til banken. Og det er simpelthen det, Saxo Bank har været fantastisk dygtig til at tjene alle deres penge på. I aftes kunne TV2 afsløre, at internetbanken lige nu er tæt på at blive solgt til udlandet for mellem 14 og 16 milliarder kroner. Et salg, der vil være en af Danmarks historiens største handler og gør ejerne til mange milliardærer. Den astronomiske pris er sat efter bankens potentiale i fremtiden. En almindelig bank kan måske vækste med 10%, hvis det går rigtig godt. Så får de ikke lov til mere. Saxo Bank kan vækste med 200-400% uden problemer. Og dermed tjener rigtig mange flere penge, og det er det, man prissætter det efter. Trods de lyse fremtidsudsigter for ejerne, har banken i en årrække været plaget af et kontroversielt ry. De har haft lyssky kunder inden, de har været udsat for anklager om hvidvask, de har utilfredse kunder. Og man skal være opmærksom på, at Saxo Banks handel med valuta gør, at der er altid en vinder, og der er altid en taber. Det vil sige, at der er altid mange utilfredse kunder i Saxo Bank. De har så at sige indbygget ballade i deres forretning. Men Saxo Bank vinder vel altid? Saxo Bank vinder altid, fordi uanset om du vinder eller taber på handel med valuta, så betaler du et gebyr til Saxo Bank, og det er det, de tjener alle deres penge på. Og Saxo Banks ejere siger i dag til TV2, at de ikke ønsker at kommentere det, de kalder rygter om salget af virksomheden.